Hej, jeg hedder Niklas Hansen. Velkommen til tredje og sidste video af hvordan du sletter din sport på internettet. Denne video vil jeg dække programmet CCleaner, som er et gratis program, der er ret godt til at hjælpe. De fleste computere kommer faktisk også med det nu til dags. Her vil jeg vise, hvordan du downloader det og installerer. Starter med at søge på CCleaner. Staves altså C og så cleaner. Se det her. Jeg vil også linke til det i videoen. Vælger vi det første her, der er fra Piriform. Læg venligst mærke til, at linket er rigtigt. Linket skal være fra piriform.com. Hvis du vælger andre links, risikerer du, at du får en falsk version. Det er jo ikke særlig fedt. Gå ind på det link. Du kan også se her, at der er flere versioner, men vi tager bare den gratis version, fordi den fungerer rent faktisk fint. Alt det du får i Professional og Professional Plus, det har du rent faktisk ikke rigtig brug for. Så vi download fra piriform.com. Så vi hvis din download ikke starter automatisk, kan du se, det gjorde den faktisk her for mig. Kan du bare sige start download, den er lige her. Så venter vi selvfølgelig på, at den er downloadet. Når er det, så åbner vi den. Siger vi, ja, det vil vi faktisk gerne. Kan du sige install eller customize. I det tilfælde vælger jeg customize. Siger det er alt det her, det ser fint ud. Så det siger jeg bare at gå til og siger install. Siger run CCleaner. Så kommer det her program op. Her der kan du så vælge, hvad den skal rense. Det er under feltet, der hedder cleaner her hos mig, men hos dig, der hedder det nok renser eller noget andet. Det er også det felt, du starter op på. Så vælger du, som sagt, hvad du skal rense. Den har nogle standardindstillinger, og de er fine nok at have i sig selv. Så det lader man bare være her. Her, der er det jo så Windows, og det betyder, at det er Windows ting og programmer. Så trykker jeg Applications, danske applikationer. Får du ting, der ikke er under som Windows, som f.eks. Firefox, Google Chrome. Her har den også bare nogle standardindstillinger, som sagt er helt fint til en helt almindelig bruger. Jeg vil i det her tilfælde bare fjerne alt fra Google Chrome, fordi jeg gerne vil beholde mange af de ting, jeg har i Google Chrome. Hvis du gerne vil fjerne dine ting fra Google Chrome, så gør du bare det. Du skal ikke efter mig 100%. Du satser det. Jeg vil dog ikke foreslå at sætte flere ting på, hvis du ikke har så meget forstand på det her med at rense computere. De andre ting, du kan sætte på, det er sådan mere avancerede ting, som free space og så videre. Så det ser fint ud. Så siger vi run CCleaner her. Så siger den, at den slettes permanent. Og du skal egentlig ikke være bange for det. I min erfaring, min personlige erfaring, der har jeg aldrig oplevet, at den har slettet noget, jeg ikke vil miste, eller slettet noget, der har været til skade for mig. Så der er stor sandsynlighed for, at der ikke sker noget. Og det siger vi bare OK til. Siger den, at den skal slukke Microsoft Edge-referencen, siger vi bare ja.
Og så kører den. Og her der kan du så se, hvad den er i gang med. Hop kan du se, hvor langt den er nået. Når den så er færdig, så kan du se her, hvad den er slettet, og hvor meget plads den har sparet derfra. Det går nok ikke meget plads, men den har slettet mange af mine spor på internettet. Hvis du undrer over, at der står et cleaning cancelled her, så det er fordi, at jeg har valgt at cancel efter, at det tog for lang tid for den at rense min computer. Det gør det nødvendigvis ikke for dig. Det, der er grund i, at den tog lang tid for mig, det er jo, at jeg har rigtig meget på en computer, så den kunne rense. Det passer ikke lige ind i, da jeg vil lave den her video. Så det skal du ikke bekymre dig om. Hvis du ikke har særlig meget på din computer, i de felter, hvor den skal rense, så går det lynhurtigt. Hvis du har meget til gengæld, så kan det godt tage et godt stykke tid. Så vil jeg lige advare dig om nogle ting med stiklinger. Der er sådan et felt, der hedder registry. Hvis du ikke har forstand på, hvad du laver, hvis du ikke er en ekspert i det her med registry, så hold dig væk fra det her. Det her kan godt hjælpe, men det er forbeholdt til eksperter, fordi det er meget let at lave fejl og ødelægge noget, når du arbejder med det her. Så lad være med at bruge det her, medmindre du er en ekspert. Hvis du er ekspert, så er du velkommen til at lege med det så meget du vil. Men for jer, der ikke er eksperter, vil jeg foreslå, at I ikke gør det. Her er nogle indstillinger. Kan du også i settings, hvordan den skal slette. Normal, det er den hurtigste. Secure, det er mere sikker, men langsommere sletning. Der kan du vælge, hvordan den skal gøre det. Jo flere gange den skal køre igennem, jo langsommere kommer til at blive, men jo mere sikkert kommer den også til at blive. Hvis du tager den, der hedder Very Complex hernede, hvor den kører igennem 35 gange, så er du nærmest 100% sikker på, at de fleste ikke kan få fat i de data, du har slettet igen. Der skal virkelig noget op på FBI-niveau for ligesom at recover for sådan en her. Og hvis du tager de her to på, så gør det bare være. Så hvis du virkelig vil være sikker på, at folk ikke kan få adgang til det igen, så tag den her på. Hvis du er sikker på, at folk ikke stjæler din computer og prøver at få fat i, hvad derinde er slettet førhen, så tag det bare normalt. Det er ikke det store. For en normal person betyder det ikke rigtig meget. Ja, det var så det. Jeg siger tak for denne gang. Jeg håber, du er sikker på internettet, og du har en fortsat god dag. Tak og farvel.